Ja. Ja. Ik zal ik nog aan. Ah, fuck. Oké, ik ga de mouse cursor in Twitter, dan is het niet eens. Door de baas. Dude, die waren kimmer. Vi prøver med flere, og jeg prøver der, ja. Jamen, det er ikke den, det er den, der leder herovre. Det er også med, at vi prøver det til. Den er to sekunder, jeg tager lige og viser den. Skal lige nu have tændt os lukke. Eller så skal vi prøve... Nu skal vi prøve det der med at sætte noget ovenpå, hvis lyset... Men lyset burde ikke gøre noget. Det burde det så, hvis jeg tænder nu, så burde den. Det burde. Det gør den så ikke. Jamen, det slækker ikke rigtig foran sensoren. Jamen, den er tændt. Jamen, den kører udenom den her. Den er tændt. Og der er så foran og frem til. Prøv at smide flere dåse. Ja. Hvad er under hånden? Ved du det? Nej. Jeg skal ikke være til at filme det. Jo, jo. Det hele, skal hele snakke med. Hvad er du så? Den er tændt. Rundt i brudt vejr. Ej, til højre. Okay. Brudt vejr trykket ned. Sådan der, så brudt vejr tændt.